Og vi har lavet sådan et teambuilding-hold, og vi håber, at I vil være med til at lege sammen med os. Det foregår ude i Fredensborg Skov, enten den 6., 7. eller 8. juni. Så har I lyst til at være med og blive udfordret og komme ud i skoven og have en hyggelig dag, så kom med.